Og det er Roskilde åbningsdagen. Det er fucking bad trip, det her. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Og i dag, der er det... jeg kan aldrig nogen sådan, hvorfor kan jeg ikke huske datoen. Lørdag den 25. juni. Og det er Roskilde åbningsdagen. Så jeg så skulle have stået til Roskilde her sammen med gutterne. Jeg købte early indgang med toget, da vi nåede ikke at købe billet her. Og jeg skulle få købt mig et GoPro, så jeg kommer til at vlogge med det i stedet for. Ja, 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 mand! Roskilde, er vi klar? Kan man bare nappe sådan en bajer der? Ja. Eller en til hver hånd? Ja, ja. Okay. Lækker. Jo, takker. Ej, hvor GT. En til hver hånd, du. Så vi skulle i toren på vejen til festivalspladsen her. Vi har lavet en base. Going for the best spot. Going for the fucking spot, mand. Og se her. Jeg skulle bare vide. Men I får lige at se, når det hele åbner. Sepp! Hvor fanden skal vi hen? Fatter ingenting lige nu. Jeg skulle arrive til the Roskilde Derby. Så vi napper skulle bare hen, man skulle, ja, det var slet ikke så kaos, som vi troede, altså det var helt, folk går bare. Vi snakker om præsending og alt muligt, men altså der er jo ingenting her. Så finder skulle bare sidde og ligge vores ting, og så har jeg selvfølgelig vente her i 3-4 timer, før de andre kommer med alt andet. Ja. Snorer der om natten. Så vi skulle sætte teltene op. Kraftedeme lækkert der. Men vi skal vente 4 timer, fordi klokken den er 12. Og det hele åbner klokken 4. Så vi skal vente 4 timer her. Vi har ikke taget øl, vi har ikke taget stole, vi har ikke taget noget med. Så det bliver datarøv. Alala! Så det er der, der skulle ankomme. Wow. Lad os lige fyre den her. Det der er, ikke? Jeg blev bare inviteret til at skulle lave en araber backflip, og så skal jeg tage en ølbong lige efter, ikke? Og jeg siger bare, jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at Gucci go, men go go to the no go, go go ho. On the GoPro. Ja, vi prøver, ja. Go go to the GoPro. Så man kan se, hvor hurtigt det flyver ned. Man kan se, hvor hurtigt det flyver ned. Nej. Det var så dårligt. Jævla. Hurtig unge. Rammer du, Sef? When I lean for the kiss, you said I'll probably send you some pics. And I'm like, hell no.
lige pludselig Viva Avita. Det her gode liv, det er love to mig. Du er følelsen, det sådan jeg har det. Viva Avita. Status er den, jeg er vågnet fra en god middagslur på i 2 timer, så jeg var oppe hele natten, så dumt som jeg altid er. Det er søndag, ikke? Jo. Det er søndag. Vi viber. Og så planen i dag, den er, at vi ikke har nogen plan. Jo, vi siger nu, hvad ved I om laks? Så I kommer sgu med, Anna, men hvad er klokken egentlig lige nu? 16. Og larm, så spiller klokken 22.30. Ja. Så der er 6 en halv time til, så jeg tror, vi booster bare ind til der. Vi er selv, vi er ikke som dem. Nej. Nej. Så
får du mig tro på det eller ej, men det her, det er en 85-15 vodka æblejuice. Vi skal ind og se, hvad er det, han hedder? Hvad hedder det fucking, mand? Han hedder, det er en anden svensker. ODC, det er fucking top shit, det der. Fy for en ladekæl, mand. Jeg kommer til at vibe mig. Fy for en ladekæl. Fy for en ladekæl. Vi vil sætte to drink og fik fire. Lad det bunde. Okay, ja. Gør vi det. Det er fucking godt. ODC. Okay, nej, ODC. Det er sjovt, starter den på 5 sekunder, ikke? ODC. Nej, Jeg har mistet armbøl. Jeg hælder det ind på vej tilbage. Jeg ved ikke, om jeg skal stå her, eller om han har gået forbi, eller jeg ved ikke. Armbøl! Armbøl! Ej! Jeg vil sove, mand. Armbøl, kom. Armbøl, kom. Vi går hjem og sover. Fuck yeah, mand. Armbøl, der er vandbyt, der er vandbyt, der er vandbyt. Armbøl, der står og siger, der er vandbyt, der står og træder. Mener du det? Du er bare inde i Dream City. Blow your whistle.